til de sidste ankomne online her fra Sankt Nikolaj Kirke. Her er lunt og godt inde i kirken, selvom det sneer udenfor. Det håber jeg også, det er der, hvor I befinder jer. Mens vi får de sidste på, så lad mig begynde i aften med de få bekendtgørelser, der er. Det er jo sådan, at vi er så privilegerede i folkekirken, så vi faktisk må samles. Det er gudstjenester i hvert fald. Det gør vi så med sådan en rimelig regelmæssighed. Vi har besluttet, at vi tilbyder en nadvergudstjeneste hver lørdag kl. 11 her i Sankt Nikolaj Kirke. Vi har haft det et par gange, og det har været god tilslutning, og det har været rigtig højtideligt og rigtig godt at være samlet, og vi har gjort det på en sådan måde, så vi mener, det er fuldstændig forsvarligt også i forhold til de gældende restriktioner. Lørdag kl. 11 har jeg nadvergudstjeneste her i Sankt Nikolaj Kirke. Vær meget velkommen til at deltage. På søndag er der sædvanen tro, højmesse her kl. 10, og det er stadigvæk en halv times varighed. På søndag er det Kirsten Sønderby, der prædiker, så velkommen også der. Og så har vi også på mandag alle gode gange 3. Mandag kl. 17 er der børnegudstjeneste. Det vil jeg gerne lige slå et ekstra slag for, og vil gerne bede jer om at være med til at formidle det, sådan at børnefamilierne får at vide, at der faktisk er mulighed for at komme op i kirken og få en børnegudstjeneste. Jeg vil være der, Kirsten Sønderby vil være der, Hanna Bostrøm vil være der, og vi vil forsøge at strikke et program sammen, som er både forkyndende og spændende for vores børn og for dem, de voksne, der så følger med deres børn. Det bliver jo ligesom de andre gudstjenester af en halv times varighed. Mandag kl. 17 her i kirken. Børnegudstjenesten bliver streamet samtidig som vi er nu, avicenterlive.dk, og det gør højmessen også på søndag, bliver streamet på avicenterlive.dk/Sankt Nikolaj. Det gør nadvergudstjenesten ikke. Nadver, det er på en helt anden måde personligt nærvær, fysisk nærvær, så det er for dem, der er her i kirken. Næste gang er onsdagsfællesskab, det er første måned, fordi om 14 dage er det uge 7, det er vinterferien. Den 3. marts er der muligvis også bare sådan en online ting som i aften. Det ved vi ikke helt. Det må vi simpelthen vente og se, hvordan restriktionerne ændrer sig, måske inden den tid. Men under alle omstændigheder, så bliver der noget den 3. marts, og jeg vil gerne skrive det ind i kalenderen og være klar på at være med den 3. marts. Så er der coronarestriktioner, som har betydet, at der er en hel masse ting, der er meget anderledes. Et af de ting, som er helt anderledes nu, det er forbruget. Jeg tror, der er mange, der har oplevet, at de bruger færre penge nu, end de ellers gør. Måske er det fordi, at I, der ser med nu her, I ikke kan få lejlighed til at komme op i kirken og putte dem i kirkebøssen. Det er jo ikke så godt. Derfor så skal I finde telefonen frem nu, og så gøre klar til at sende en god gave til Nirekshana børnehjemmet i Indien. De bygger ud, fordi der er flere børn, der har brug for deres hjælp, end de har plads til. Og deres byggeri var sidst, jeg hørte fra dem, gået i stå på grund af, at de ikke havde flere penge. Så de venter på at kunne færdiggøre det her byggeri, og her sidder vi og ved ikke, hvad vi skal bruge vores penge til i øjeblikket. Mobile Pay-nummeret hedder 23744, det er min mors sogn. Skriv børnehjemmet i Indien, eller kollekt til Indien, eller et eller andet, som gør, at de ude på kontoret kan finde ud af, hvad det nu er, det er beregnet til. Tak, hvis I vil give en god gave til børnehjemmet i Rikshana i Indien. Pastor Brandon og hans hustru Hanna, de gør et fabelagtigt stort og rigtig, rigtig godt arbejde. Mobile Pay 23744. I får den måske, hvis jeg husker det igen, inden vi runder det hele af til sidst. Nu vil vi bede. Far i himlen, vi beder om, du vil komme og velsigne os. Velsigne vores samvær. Lige så adspredt vi er, så beder vi om, du vil skabe i os en identitet af at høre sammen og være sammen. At være fællesskab med hinanden og med dig. Amen. Johannes Åbenbaring, kapitel 3, fra vers 7 til 13. Skriv til englen for menigheden i Philadelphia. Dette siger den sande, han som har Davids nøglen, og som lukker op, så ingen lukker i, og lukker i, så ingen lukker op. Jeg kender dine gerninger.
Jeg har lukket en dør op for dig, som ingen kan lukke i, og jeg ved, at du kun har svage kræfter, og dog har holdt fast ved mit ord og ikke fornægtet mit navn. Men jeg vil give dig nogle af dem fra Satans synagoge, som påstår at være jøder og ikke er det, men lyver. Jeg vil få dem til at komme og kaste sig ned for dine fødder og indse, at jeg elsker dig. Fordi du har bevaret mit ord om udholdenhed, vil jeg også bevare dig i prøvelsens time, som skal komme over hele jorderiget for at prøve dem, der bor på jorden. Jeg kommer snart. Hold fast ved det, du har, for at ingen skal tage din sejrskrans. Den, der sejrer, vil jeg gøre til en søjle i min Guds tempel, og han skal aldrig mere fjernes, og på ham vil jeg skrive min Guds navn og navnet på min Guds by, det nye Jerusalem, der kommer ned fra himlen fra min Gud og mit nye navn. Den, der har ører, skal høre, hvad ånden siger til menighederne. Amen. Og vil jeg bare rigtig gerne, at jeg turde sige fuldstændig fuldtonen, at det her brev, det er skrevet til os. Det er os, det handler om. Det er os, der er menigheden i Philadelphia. Tænk, hvis Jesus sagde til os, du har holdt fast ved mit ord, og jeg vil holde fast ved dig. Jeg vil hjælpe dig gennem den store test, den store trængsel, og jeg vil åbne døren til fremtiden på en sådan måde, så ingenting kan stå dig i vej. I min gennemgang af det her lille brev, der er der to temaer, som jeg skal bede om at lægge særlig mærke til. Der kommer selvfølgelig nogle andre detaljer ind imellem, men to hovedtemaer. Et, at holde fast ved Guds ord og rette sig efter det. To, at berede sig på Jesu genkomst, at den kan være lige om hjørnet. Bibelen formaner os til at våge. Det her lille brev minder os om vigtigheden af det. Først det lidt kedelige, men dog nødvendige indledning. Først skriv til menighedens engel i Philadelphia. Menighedens engel, altså en repetition fra sidste gang, det er menighedens leder, eller præst, eller biskop. Titlerne var ikke helt afklaret på det her tidspunkt. Det er et offentligt brev, som menigheden får formidlet i det, som hedder Johannes Åbenbaring, som var et skrift med 22 kapitler, som cirkulerede til menighederne i Lille Asien. Philadelphia er placeret inde i landet, det nuværende Tyrkiet, mellem Laodikea og Sardes, som er to andre af modtagerne af de her syv breve. Byen var fremgangsrig, center for udbredelsen af moderne, dengang moderne romersk græsk livsstil og kultur. Mange religiøse templer, som fik Philadelphia på mange måder til at minde om sådan en mini-udgave af Athen. Byen blev også opfattet som porten til øst, altså porten ind i indlandet af det, som i dag er Tyrkiet. Herfra blev græsk sprog og kultur eksporteret videre til de østlige dele. Dengang, der hed det ikke Tyrkiet, der hed det Lydien og Frygien. Og hvis nogen synes, at Frygien lyder bekendt, så er det blandt andet fordi, at det er folk fra Frygien, der er en del af den gruppe, som var til stede i Jerusalem på pinsedagen, hvor der står det der med viparter og meter og islamitter og alt muligt andet, og også fra Frygien hører dem tale Guds ord på vores eget sprog. Der var en lille kristen menighed. Fjenderne af den her menighed, dem der ville lægge menigheden ned, de kom udefra. De kom ikke indefra, som i nogle af de andre menigheder, hvor der er tale om splittelse og vrangle og frafald. Sådan var det ikke her. Det var ydre fjender. Og så begynder det så med, at Kristus præsenterer sig. Den siger den hellige, den sande, han som har Davids nøglen og som lukker op, så ingen lukker i, så ingen lukker op. Det er jo gammelt kendt, kan man sige, stof. Det, der siger den hellige, og den hellige, det er, kræver ikke nogen stor teologisk embedseksamen at forstå, den hellige, det er Gud. Guds navn er helligt, og op igennem det gamle testamente bliver Gud ganske, ganske ofte, og især hos profeten Esaias, kaldt for Israels hellige, eller den hellige. Her præsenterer Jesus sig som Gud, den hellige, og den sande. Og det minder lidt om Jesu ord i hans egen afskedstale til disciplene i Johannes evangelie kapitel 14, den sidste aften. Han siger det, jeg er vejen og sandheden og livet. Han er sandheden. At han er sandheden betyder ikke bare, at han
sandt, men at han er selve begrebet sandhed. At alt i ham er udtryk for sandheden. Sandheden om Gud, sandheden om kærligheden, sandheden om livet. Sandheden, som vi har brug for at rette ind efter. Det er en vældig stærk tanke, og det er ikke mindst heller en provokerende tanke i vores tid. Den Jesus, vi tror på, er ikke én blandt mange sandheder. Og det er ikke sådan, at vi som mødes i kirken og siger, at vi tror på Jesus Kristus, den almægtige Guds søn og herre, som er undfanget ved Helligånden, og hvad vi fortsætter ned igen, at det tror vi er sandt. Og lidt længere hen ad gaden, der bor der nogen, som ikke tror på noget som helst, og de holder det for sandt, at der ikke er en Gud. Og lidt længere hen, der er der muslimer, som bøjer sig og knæler på deres bedetæppe med ansigtet vendt mod Mekka og har en tredje sandhed. Jesus anerkender ikke den tankegang. Han er sandheden. Det er han, uafhængigt af, om folk tror på det eller ej. Vi synger om det her i kirken. Jævnligt, Gud er Gud, om alle mand var døde. Gud er Gud, om alle land lå øde. Sandheden, uanset om man tror på den eller ej, det er det, Jesus siger, han er. Det er ham, vi tror på. Det er ham, vi tilhører. Det er ham, vi er dømt til at tilhøre. Det er ham, der er vores herre og mester. Det er ham, der gør Gud nærværende. Det er ham, der viser, hvem Gud er. Og han har Davids nøglen. Det er formodentlig nøglen til Jerusalems port, der kaldes for Davids nøglen. Davids byen var jo Jerusalem. David befæstede den og gjorde den til Israels hovedstad, og her bliver det så i overført betydning det nye Jerusalem. Men udtrykket, han har Davids nøglen, eller det er et citat fra Esajas' bog, kapitel 22, vers 22. Jeg vil lægge nøglen til Davids hus på hans skulder, og når han lukker op, skal ingen lukke i, og når han lukker i, skal ingen lukke op. Jeg skal ikke gennemgå Esajas 22, det er ikke det, der er temaet nu her. Det er en lidt lang og lidt sådan, tricky tekst, men den handler om dommen over Jerusalem. Og ham, der får det her at vide, at han har Davids nøglen, det er hofchefen Eliakim. Han er nøglebæreren. Og det er i den her sammenhæng, også cirka her omkring, at den assyriske hær angriber Jerusalem, og byen befester sig. Der står her i Jesajas 22, hvordan de befester porten og bymurene og alt muligt andet, og forsøger at se, om ikke de kan forsvare sig. Og så får de altså at vide, at de glemmer at stole på Gud. Og Eliakim, han har en nøgle, så han kan åbne porten for fjenderne, eller han kan lukke den. Og hvis han lukker den i tillid til Gud, så er den lukket, uanset hvor meget de befester bymurene. Og det hedder videre om ham, at jeg banker ham ind som en navle på et solidt sted, så han bliver en ærestrone for sin fars hus, og man hænger en hel masse ting på den navle, en knagerække, som bærer vægten af det, man hænger op. En mand efter Guds hjerte, som spiller en central rolle som repræsentant for den fløj, der ønskede at sætte deres lid til Guds hjælp. Og dermed bliver han sådan en slags messias forbillede. En, der kan lukke porten for fjenderne og sørge for, at de ikke kommer ind. Lukker i og lukker op. Det er det, som der står, at Jesus gør. Davids porten ind til Davids by. Som vi synger, ingen kan stå hans magt imod. Udtrykket peger på, at Jesus er uforanderlig. Han lukker i, så ingen kan lukke op. Og han lukker op, så ingen kan lukke i. Der er ikke en Jesus fra det 21. århundrede, som er anderledes end den Jesus, menigheden i Philadelphia troede på at tilbede. Der er selvfølgelig sket en udvikling med den kristne tro, fordi den kristne tro altid har været en oversættelsesreligion. Jesus talte aramæisk med sine disciple, og disciplene voksede op i et aramæisk talende kulturelt område. De havde en bestemt dialekt, og de har formodentlig blevet betragtet som bundekale op fra et område ved Genesaret sø, når de kom ned til det pænere sted i Jerusalem. Så rejser de ud i hele verden og oversætter evangeliet. Det er det ene sprog efter det andet, og det er jo ikke bare at oversætte ord, det er også at oversætte til en ny kultur.
De oversatte det ind i den græske kultur, ind i den romerske kultur, ind i den nordafrikanske kultur, ind i den indiske kultur, oversatte det, og dermed ændrer begreberne sig og ændrer udtryksformerne sig. Men Jesus er den samme. Og det er helt afgørende at holde fast i, at når vi anerkender i dag, at den kultur, vi har som kristne i dag, vil være meget anderledes end den, de første kristne havde, og meget anderledes end den, kristne har i en helt anden kulturel sammenhæng end vores, så det er den samme Jesus. Han har ikke forandret sig. Og den Jesus er det så, der taler til menigheden og siger, jeg kender dine gerninger. Det er ikke et domsord her. Det er ikke sådan, jeg ved godt, hvad du har lavet. Det er, jeg ved, hvor du bor hen, jeg ved, hvad du har kæmpet med, og jeg kender det. Og det er et kærligt udtryk i den her sammenhæng. Og så lægger han fremtiden til rette. Jeg har stillet dig for en åben dør, som ingen kan lukke. Det udtrykker hans modsætning til de her svage kræfter. Vers 8 her. Jeg kender dine gerninger, jeg har lukket en dør op for dig, som ingen kan lukke i, og jeg ved, at du kun har svage kræfter, og dog har holdt fast i mit ord og ikke fornægtet mit navn. Modsætningen. Jeg har åbnet en dør, der ingen kan lukke den, lige meget hvor meget de masser på. Du har svage kræfter. Stærk og svag står over for hinanden, sådan som det gør hver gang troen på den almægtige lykkes. Det er det, der ligger i det selve, det begreb, at lægge sit liv i Guds hånd, det er at vedkende sig sin svaghed og tillid til Guds almagt. Det skal vi huske, og jeg vil gerne minde om en lille bøn, som kong Asa i det gamle Israel bad i 2. Krønikebog. Asa råbte til Herren sin Gud og sagde, Herre, for dig er der ingen forskel på at hjælpe den, der har stor styrke, og den, der ingen har. Hjælp os, Herre, hvor Gud, for dig støtter vi os til, og i dit navn er vi draget mod denne her. Herre, du er Gud. Over for dig formår intet menneske noget. Det beder Asa i en situation, hvor han er outnumbered i mindretal i forhold til en fjende her. Og der træder han så frem og siger til Gud, Gud, for dig er der ingen forskel på at hjælpe den, der har stor styrke, den, der har mange kræfter, og den, der ingen har. Det er tro. Det er også Philadelphia-menighedens vilkår. De har svage kræfter. Han er stærk. Hvad den åbne dør, som han så stiller dem over for, betyder, når der er tale om billedsprog, ja, det kan vi så gætte på. Det kan betyde øget mulighed for mission. At Gud sender sin ånd og gør det tydeligt, at fremgang og vækst ikke er et udtryk for, at de har en hel masse overskudskræfter at repræsentere i det. Sådan at de satser på strategisk lederskab eller på moderne tænkning eller på et eller andet sådan program. Men Gud sender sin ånd, åbner døren for evangeliet og lader det strømme ud. Det kan også betyde, at Gud har åbnet døren til Guds riget for dem, så de kan gå ind, selvom de ikke selv kan tvinge sig adgang. Jeg har åbnet døren for den, som har svage kræfter, inviteret til at komme ind. Der er også nogen, der peger på muligheden af, at døren spiller på Jesu eget vidnesbyrd, når han i hans eget lignelsessprog om, at han er den gode hyrde, taler om, at jeg er døren for fårene. Johannes kapitel 10. Og andre tænker det billedligt. De her kristne, de er sandsynligvis smidt ud af synagogen, har haft i hvert fald nogen af dem en jødisk baggrund, blevet smidt ud som sekterer, og så i modsætning til den lukkede synagogedør, så stiller han dem altså foran en anden dør, som er åben. Han tager sig af dem. Det væsentlige for os, vi gerne minder om, det er, at vækst sker ikke bare på et område i et menighedsliv. Det er ikke bare sådan, at okay, så vokser vi ved, at vi driver en masse mission, eller så vokser vi ved noget andet. Det sker ved processer, som påvirker hinanden, man så at sige udvider territoriet hele vejen rundt. Og det kan være også, at Jesus stiller os som menighed for en åben dør, som samtidig er kaldt til at gå ind ad den dør i forbindelse med øget mission. Et stærkere vidnesbyrd, et stærkere engagement og commitment i den verden, vi er i, for at gøre evangeliet synligt og gældende. Og et stærkere indadvendt bevidsthed om at være bevidst om at høre til i Guds riget,
at dyrke det privilegium, grunde over det privilegium, læse om det privilegium, søge ind i det og blive bedre til at tro, forstå og bede og håbe. En større bevidsthed om, at jeg er der, fordi Jesus har åbnet døren ind til sig selv, kaldet mig, givet mig det privilegium, at jeg har hørt evangeliet, at jeg har hørt om tilgivelse, opstandelse og evigt liv. Og på den måde, så kan man sige, hvis man bare tager den her triklang med missionen og bevidstheden om, at man hører til Guds rige og den helt personlige, at vi får lov at være for Guds ansigt. Hvis der skal ske en vækst, fordi Jesus åbner de her døre, så er det en vækst, som sker samtidig på alle tre fronter, hvis det skal rigtig lykkes at blive til noget. Og det her, det er altså så løftet til en svag menighed, svage kræfter. Og så står der om dem, at de har svage kræfter. Dog, og det er et vigtigt lille ord, dog har de holdt fast ved mit ord og ikke fornægtet mit navn. At holde fast ved Kristi ord og ikke fornægte hans navn er ikke det samme som at være stærk. Det er vigtigt. Og jeg vil gerne sige, at større ros kan ingen menighed få end den, som Jesus giver her. I har holdt fast i mit ord, og jeg har ikke fornægtet mig. Større ros kan han ikke give. Han kunne godt tale om, at de er stærke, og de er brændende, og de er alt muligt andet. Det er der også nogle af de andre menigheder her, der får på den måde nogle, sådan nogle ting stukket ud. Og så er der alligevel noget, der er galt. Her er ikke noget galt. De er svage, men de har holdt fast. Det betyder, ja det ved vi ikke helt, hvad det betyder, men det betyder i hvert fald, at menigheden her i Philadelphia er ikke kulturstyrende. Den er måske knap synlig. Måske er de smidt ud af en flot synagoge, og nu samles de i hjemmene. Og i Philadelphia var der masser af templer. Det lignede Athen. Store templer for frugtbarhedsgudinden Artemis, eller vinguden Dionysius, eller andre af de der store templer med store præsteskab og store festivitas omkring. Og så en lille kristen menighed. Men de har holdt fast. Hold fast ved mit ord, siger han. Og det, som vi så hører i det, er, vi holder fast ved Guds ord ved at læse det. Og hold fast ved Guds ord, det er at bruge det. Det er ikke at have en mening om det. Det er ret ligegyldigt. Jeg kan også have en mening om Dostojevskis forfatterskab eller en eller anden gammel matematikbog. Det gør mig hverken til kender af russisk litteratur eller matematik. Hold fast i Guds ord, det er at læse det. Det er ved, hvad der står i det. Det er at åbne bogen. Og holde fast i Guds ord er dernæst at bøje sig for det. Det er at tage sin tanke til fange under det ord. Bøje sig for, at Gud ved bedst. Og det er så for det tredje at bede om lydighed og kraft til at leve det. Og det her, det er et af hovedpunkterne for i aften. De her tre punkter. Vi læser det, vi bøjer os for det, og vi beder om lydighed og kraft til at leve det. Og jeg vil gerne sige det på en sådan måde, så der er nogen, der efterhånden måske bliver snart træt af at høre det, men så må de blive træt af at høre det. At det er vigtigt, hvis man vil være et kristen menneske, at man så får en praksis med at få det her brækket op. Der er nogen, der er så privilegeret, at de er gået i søndagsskole, siden de blev slæbt derhen i liften. Og de har hørt søndagsskolefortællinger. Deres mor og far har læst børnebibelen med dem, så de kunne den uden ad, inden de nåede konfirmationsalderen. De har været på kristen efterskole, og de har haft kristendomsundervisning i lange baner. De kan alle de historier, der er værd at kunne, og måske også nogle af dem, som ikke så mange af nogensinde har hørt. De har en bagage med, men så er der nogen, som kommer til i moden alder. Der er ikke nogen vej udenom, hvis man vil holde fast ved det ord, og vil grundfeste, altså groundes som kristen, som er nødt til at læse det. Som er nødt til at indhente noget af det forsømte. Det kan ikke give nyt noget, det er ulige fordelt, men det er ikke noget at gøre ved. Sådan er vilkårene. Læs det. Bøj dig for det, og bed om lydighed til at leve efter det. I har holdt fast ved mit ord, og ikke fornægtet mit navn. Og det sidste, det er sådan lidt fluffy på nogle måder.
Men det betyder i hvert fald, vi afstår fra at deltage i hån og spot og latterliggørelse af Jesus. Det vil vi ikke være med til. Og hvis nogen gør det, så er det uden vores latter. Man må grine af det, man vil, og vi skal ikke forsvare. Vi er ikke muslimer, som skal ud og brænde af og lave alt muligt optøjer, fordi vi tror, at Gud ikke kan forsvare sig selv. Det skal han nok selv holde styr på. Det er ikke det, det betyder, men det betyder, at vi deltager ikke i det. I modsætning til ikke at deltage i forhånelsen af den kristne tro og af Gud og Jesus, så er vi til gengæld parat til at vedkende os vores kristne tro. Til at snakke med andre om det. Til at fortælle, hvad det er, vi tror på. Til at give udtryk for, hvilket privilegium det er, at have lært Gud at kende den fred, det giver i hjertet, og det håb, det giver efter døden. Hvad det betyder at være tilgivet. Hvad det betyder at være med i et fællesskab. Hvad det betyder at vide, at Gud elsker mig. Det er vi parat til at fortælle, når lejlighed byder sig. Og så er vi loyale over for vores kirke og vores fællesskab. Det betyder det også. Det er ikke at fornægte Jesus, hvis man fornægter, hvor man hører til hen i et kristent fællesskab, men det er med til at slå kan man sige, skår af fællesskabet. Derfor så lige så godt vedkende sig det, også selvom folk de kan nogle vældige historier om, hvor slemt det er, der hvor man nu synes, man hører til. Jeg vil gerne sige, at vi kan ikke være kristne med mindre dedikation, end det kan vi. Holder fast ved hans ord, bøjer os for det, og vil ikke fornægte hans navn. Jeg mener, vi kan ikke sige til ham, vi har et billede på vores altertavle her, at ham, der hang på et kors for os, ham, der startede sin så at sige, karriere på korset, med at sige, fader, tilgiv dem, de ved ikke, hvad de gør. For det, de gjorde, det var at bruge Gud selv som offerlam for deres synder, og det var det, der kom ud af det. Vi kan ikke sige til ham, jamen Jesus, du kan nok forstå, vi kan ikke lige, at der er nogen, der griner af os, når vi nu er kristne. Det må du forstå. Og der er så mange kloge hoveder, de piller dit ord fra hinanden, og vi ved slet ikke, hvad vi skal sige, og vi kan ikke hamle op med dem. De er meget klogere end os, og de er også meget klogere end apostlene. Jeg mener, de var folk fra landet i en helt anden tid. De vidste ikke så meget om moderne videnskab. De skrev ud fra deres begrænsede verdensbillede. Der er så meget, vi ikke kan forstå. Det kan du nok forstå, Jesus. Fortabelsen, det er så forarveligt. Folk, de tror, vi er sådan nogle helvedesprædikanter. Eller et snævert syn på seksualitet. Eller syn på penge. At man skal dele dem og give dem væk, og ikke nyde livets goder. Eller tror du også på jomfrufødsel, kan nogen spørge meget, meget mere. Jesus, det kan jo ikke lade sig gøre. Det kan du godt forstå, ikke? Hvis man skal være moderne menneske, så kan man ikke holde fast i alt det der. Ak ja. De Steiners kristne i Philadelphia, de vidste ikke bedre. De holdt fast ved Jesu ord. De kunne ikke lade være. Han havde givet sit liv for dem. Han var stået op af graven. Han havde forkyndt dem håb om evigt liv ved at tro på ham og følge ham. Ikke at blive dømt efter gerninger, som dem hen i Artemis-templet, dem i Dionysius-templet, dem med tempelprostitutionen, dem med det letlevende, slaverne og alt muligt andet. De var gået over fra det mørke, som de kom fra, til lyset. De holdt fast ved det ord med Peter. Hvor skal vi gå hen, Jesus? Du har det evige livs ord. Det holdt de fast ved. Det holder vi fast ved. Vi minder hinanden om det. Vi har brug for at sige det til hinanden, når vi skal være i en verden, hvor vi ofte kommer ud for en, og skal være i en eller anden form for modkultur til gængs tankegang. Og så kommer vi til vers 9. Jeg vil give dig nogle af dem fra Satans synagoge, som påstår at være jøder og ikke er det, men de lyver. Jeg vil få dem til at komme og kaste sig ned for dine fødder og indse, at jeg elsker dig. Lille tidshistorie. I begyndelsen blev de kristne betragtet som en jødisk sekt, en udbrydergruppe. Det var en fordel for dem i etableringsfasen, fordi jøderne havde nogle frihedsrettigheder i Romerriget. Men efterhånden, som der kom flere og flere til, som ikke var jøder, men som
var blevet kristne fra en hedensk, romersk, græsk baggrund, og som kom med, så endte det med et modsætningsforhold til jøderne voksede, og ofte så blev de smidt ud af synagogerne. Og sådan har det sikkert også været i Philadelphia. Og i synagogen var tanken, at når Messias kom, så opretter han et messiasrige, som er lige med det, David havde, og så skal nabofolkene, hedningerne, så skal de komme og tjene jøderne, lave alt arbejdet, og pengene går lige ned i jødernes lommer, for nu sådan at sige lidt karikeret. Og de skal kaste sig ned og bøje sig for jøderne, fordi det er jøderne, der er gudsfolket. Det er det, den her tanke spiller på. Måske jøderne kommer og kaster sig ned som en anerkendelse af, at de kristne har Guds kærlighed. Vers 10. Fordi du har bevaret mit ord om udholdenhed, vil jeg også bevare dig i prøvelsens time, som skal komme over hele jorderiet for at prøve dem, der bor på jorden. Jeg kommer snart. Hold fast ved det, du har, for at ingen skal tage din sejrskrans. Hold fast. En gang mere. De holdt fast ved ordet, og her bliver det gentaget. Fordi du har bevaret mit ord, så vil jeg også bevare dig. Det er det samme græske ord til røvå, der er brugt alle tre gange. Først op i vers 8, du har holdt fast ved mit ord her. I vers 10, du har bevaret mit ord, og Jesus, jeg vil bevare dig. Det er det samme, den samme glose alle tre gange. På samme måde som de har bevaret ordet, vil han bevare dem. Og læg mærke til det, der så står, det er, at man kan godt have lille kraft og holde fast ved Guds ord. Det er meget vigtigt. Jeg holder fast ved dig, siger han, ham der har Davids nøglen. Ingen kan stå hans magt imod. Og det er godt at gå ind i prøvelsen med, for der kommer en prøvelsens tid nu, siger Jesus til dem. En prøvelsens time over hele jorderiget, og det som det jo altså betyder, er det, som Johannes åbenbaringsordet handler om, en tid inden hans genkomst. Og så lige en lille bitte parentes omkring bogens inddeling, fordi Johannes åbenbaring er ikke sådan en fremadskridende handling, som starter med kapitel 1 og slutter med kapitel 22, og så går det fra, så sker der det, så sker der det, så sker der det, så sker der det. Det er en, på en eller anden måde sådan lidt semitisk i sin opbygning, sådan lidt i cirkler. Der er 8 syner, eller 7 syn, hvor sendebrevene her i de første 3 kapitler er det første syn. Så kommer det andet, det tredje, det fjerde, op til det syvende syn, som slutter med kapitel 21, vers 8, som handler om den nye himmel og den nye jord. Og så er der et 8. syn, eller en afslutning, som handler om evigheden. Slutningen af kapitel 21, vers 22. Og man kan sige, det kører sådan lidt i ring til de her syn. På mange måder, så er det den samme sandhed, de bevæger sig rundt om og beskriver på forskellige vis. Det kan godt være, at der er en vis historisk udvikling, så det går lidt fremad, men alle forsøgene på at få det til at passe, sådan at man starter med kapitel 4 efter sendebrevene, og så slutter med den store dom, og så sker der det, og så sker der det, og så sker der det, og så jævnfører det med konkrete begivenheder, det er altid mislykkes. Det kan man ikke. Men det beskriver den store trængsel. Han taler om, at der skal ske noget før hans komme, som her kaldes for en prøvelse over hele jorderiget. Inden Guds rige oprettes, så sker der noget drama, fordi fjenden ruster sig til kamp. Og den svage menighed i Philadelphia, hvor den er, bliver skærmet af ham, der lukker op, så ingen kan lukke i. Jerusalems port lukkes i, så ingen kan lukke op, og ingen kan rive dem ud af hans hånd. Hvis vi så lige skal dvæle lidt ved det her, så i kapitel 16 får vi et billedsprog, der fortæller om den sidste tid, og husk, det er et billedsprog. Der er vi så kommet til det syvende syn, tror jeg. Det er det ikke. Det er det femte syn. Jeg hørte en høj røst fra himlen sige til de 7 engle, gå hen og hælde Guds 7 vredeskål ud over jorden. Den første engel gik hen, og der kom lede ondartede byller. Den anden engel, vers 3, kapitel 16, hældte sin skål over havet, det blev til blod. Vers 4, den tredje engel, hældte sin skål over floderne og kilderne, de blev til blod. Og den fjerde engel hældte sin skål ud over solen, og den fik givet at brænde menneskene med sin ild. Vers 12, den sjette engel, kommer på et tidspunkt, hvor der kommer dæmoner ud af munden på dyret,
og på den falske profet, dæmon og ånder, som gør tegn, og den syvende engel i vers 17, foranlediger et stort jordskælv. Og på den her vej til den her trængsel, der omtales der altså nogle detaljer, som er yderst relevante at nævne. Der er op igennem den her, det bliver nævnt et par gange, mange der skal dø. Allerede det andet syn får vi at vide, at der skal være en fjerdedel af jordens befolkning, der dør af svær sult, sygdom eller vilde dyr. Kapitel 6, vers 8. Jeg så en gusten gul hest, og han der sad på den hed Døden, og dødsriget fulgte med ham. Og de fik givet magt over en fjerdedel af jorden til at dræbe med svær, sult, pest og jordens vilde dyr. Og i det tredje syn hører vi så, at den tredjedel skal dø. Og det er det, der gør, at det er billedsprog, det her. Det er ikke et spørgsmål, om man tager jordens antal, og så dividerer man med 4, og så går det senere, så dividerer man resten med 3. Kapitel 9, vers 15. De fire engle, som holdtes rede til den time, og dag og måned og år, blev løst, så de kunne dræbe en tredjedel af menneskene. Og lige sådan i det tredje syn, et syn af jord, der lider. Ild skal fortære en tredjedel af jorden. En tredjedel af havet dør, fordi vandet bliver giftigt. Og så er det, man tænker, for et år siden, den 3. februar 2020, der var der ikke nogen, der kunne forestille sig, hvad der er sket i det år, der er gået. Hvad nu, hvis corona havde været dødelig, sådan rigtig dødelig? Pest. Halvdelen af dem, der bliver smittet, dør. Lige nu taler man om, at måske er grunden til, at kurven i Indien er faldet dramatisk fra meget, meget højt smittetryk til næsten ingenting, at man ikke har registreret det der i Indien, når langt de fleste faktisk har haft virusen, og man har fået en flokimmunitet. Hvis det er tilfældet, og halvdelen af dem, der har fået virusen, var døde af den, så ville det have været 700 millioner indre. Det er fuldstændig vanvittige tal, vi kommer op på. Corona er formodentlig ikke det, som Johannes Åbenbaring taler om, at det er et varsel om, det kan ske. Vi skal ikke tro, at vi i vores elfenbenstårn er sikret mod den slags. Det er sket, det ramte verden før. Det kan ske igen. Hvis der kommer en dødelig variant, som det ikke kan vaccineres imod, det skal få os til at tænke. De trængsler, der skal komme over jorderi, kan godt blive nok så konkrete. Eller tænk på den måde, jorden gisper efter vejret på. Ozonlagets vanskeligheder. CO2-udslippende global forurening med alle slags kemikalier. Solen stråler og usunde produkter og eksplosion af kræftsygdomme, fordi vi lever med en masse kemikalier og en masse skrammel omkring os, som vi ikke har godt af. Johannes åbenbart løfter ikke sløret for årsagerne. Og vi kan have en lang politisk diskussion om, hvad der er vores skyld og hvad der bare sker. Det skal jeg ikke komme ind på i dag. Bare konstatere, at jorden på en eller anden måde har bevæget sig på en sådan måde, så det ikke er urealistisk, at der kommer til at ske noget, som kommer til at foranledige ganske, ganske dramatiske forandringer. Udryddelsen af regnskovene, skovbrænde giver varsel om, hvor galt det kan gå, når naturen går amok. I Sverige, Canada, USA, Australien. Jordskælv på jordskælv. Jeg siger ikke det her for at skræmme os. Jeg siger det her, fordi der vil ske noget med verden, før Kristi kommer. Og Kristi komme varsler ikke bare jordens undergang, det varsler Guds rigets komme, paradiset. Det varsler det gode sejr, det varsler kærlighedens sejr, det varsler gensyn med dem, vi har sagt farvel til. Det varsler, at nu tager Gud magten. Nu skal vi indsættes i det rige, vi er dømt til at tilhøre, og tjene ham for evigt i kærlighed og fred og med glæde. Det er det, der er på vej. Det er det, den her sene tid også måske er på vej ind i. Vi ved jo ikke, om det er nu, det sker, men Bibelen siger altid, at vi skal våge og bede. Og det gør vi så. Og så siger det til slut her, den, der sejrer, vil jeg gøre til en søjle i min Guds tempel, og han skal aldrig mere fjernes. Og på ham vil jeg skrive mit navn. Min Guds navn er navn på min Guds by, det nye Jerusalem, der kommer ned fra himlen fra min Gud og mit nye navn. En bærende søjle, det er en hæderstitel. Og det netop er menigheden i Philadelphia, der får et nyt navn, kan have noget at gøre med geografi og historie. Det var Philadelphia, der var navnet, der var kendt og husket, så havde byen faktisk to gange fået et nyt navn. Første gang
efter et jordskælv i år 17 efter Kristus, hvor Tiberius genopbygger byen, støtter genopbygningen af byen, og så bliver den kaldet for Neo Caesarea, som betyder kejserens nye by. Og senere Flavia efter kejser Vespasians slægtsnavn. Vespasian var kejser fra 69 til 79 efter Kristus, der får den så også et nyt navn efter ham, kom til at hedde Flavia. Og det vil sige, at det sker på et tidspunkt, hvor de kunne huske, at byen havde heddet Philadelphia, indtil den nu kom til at hedde Flavia. Og så står det så om dem, at de også skal få et nyt navn. At få Guds navn indgraveret leder tanken ind på dåbsritualets tegn, modtage korsets tegn for dit ansigt og bryst til et vidnesbyrd om, du skal tilhøre Jesus. Vi tilhører ham. Og her i Åbenbaring 3 er det et trefoldigt navn. Det er faderens navn, det er sønnens navn, og så er det det nye Jerusalem. Det sidste er lidt overraskende, at jeg havde forventet, at det var Helligånden, faderen, sønnen og Helligånden. Men det er det også en vis rimelighed, fordi faderen, det er Gamle Testamentets tid, det er skaberens tid, det er der, vi får det grundlæggende Guds billede om, hvem den almægtige evige Gud er. Nytestamentets tid, det er Jesu tid, det er der, vi får den grundlæggende åbenbaring af, hvem Guds søn, verdens frelser, er. Og efter Nytestamentet kommer Helligåndens tid, som er kirkens tid, missionens tid, som går ud i hele verden og skaber Gud et folk fra alle folk og stammer og tungemål. Og det er dette folk, der bliver til det nye Jerusalem, som skal forenes med den treenige Gud på den nye jord. Og på den måde, så kan man godt sige, at det nye navn, det er faderens, søns og Helligåndens navn. Det er den frelste menighed, der kommer hjem og bliver kaldet ved det navn, at det tilhører den levende Gud. Den, som har ører, skal høre, hvad ånden siger til menighederne. Gud giver os ører at høre med og tunge at bekende med. Tak for jeres opmærksomhed derhjemme. Tak fordi I var med. Nu vil vi slutte med at bede en bøn, og jeg vil gerne lyse velsignelsen. Far i himlen, vi takker dig, fordi du taler til os. Vi beder om, du også vil røre vores hjerter, så vi får lyst til at leve med dit ord, i dit ord, af dit ord. Og vi beder om, du vil skabe en kærlighed til det kristne fællesskab i os hver især på en sådan måde, så vi overvintrer og overlever den her nedlukning. Hjælp os at nå hinanden. Hjælp os at opmuntre og støtte og være der for hinanden. Kom og lys din fred over enhver, som også har været med her i aften. Amen. Og modtag velsignelsen. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfter sit åsyn på dig og give dig fred. Amen. Tak for i aften.